Jeg har alle sammen. Ja, så er det blevet morgen en gang mere, og jeg har fået min morgenmad. Vi fik lidt rester fra i går aftes, så det er jo fint nok. Jeg er mæt, og jeg har fået min morgenkaffe, så nu tænker jeg, at jeg lige give en lille kort update her for corona. Det er, ja, det var en lidt speciel ferie den her gang, sidste gang jeg var her i september, var det bestemt ikke sådan. Der var der dejligt med sol og det hele, og sommer, men lige nu, det åbenbart, det føles som regntid. Det regner konstant, og vi har lige startet morgenen her med at få besked på, at der ligger en storm, eller en hurricane, som de kalder det hernede, og cirkler rundt, og den skulle ligge op ved Manila et sted, men den påvirker hele området herude også, på Palawan og sydom, Cebu og Iloilo. Så det skulle åbenbart være en motherfucker uden lige. Men jeg har ikke rigtig hørt nyhederne. Jeg har kun fået besked fra min kammerat, som er i Iloilo, og så min søde kone, som har fået lidt at vide af sin familie. De har måttet gå i land, hendes far og lillebror. De er ude og fiske og skal ud og fiske blæksprutter, men de må gå i land de næste to dage, fordi det bliver slemt, har de sagt. Så vi blev henvist til at være indendørs. Ærgerligt, for vi havde planlagt at skulle på motorcykeltur op i bjergene og have taget nogle dronevideoer og ud og se noget vandfald og sådan noget. Så det er for at sige det mildt. Men sådan er det, sådan er livet jo så forunderligt. Det vil ikke være en skid meget bedre i Danmark, tror jeg. Altså der svinger vejret jo også, som vi andre skifter underhylder. Så ja, men livet er sådan, men jeg må jo bare komme videre, og det har vi så bare planlagt. Så må vi tage den her hjemme og slappe af, og så kan det være, at jeg kan bruge noget tid på og se, om jeg kan få redigeret nogle film her, eller uploadet noget af den hastighed her, 2G. Der kommer man fandme ikke langt, altså. Men ja, vi må prøve os frem. Mr. Danfield, han giver ikke op. Han fortsætter sin kamp herude i verden. Så på gensyn. Tjup, tjup. Ja, hej med jer alle sammen. Jeg synes, at jeg er ved at være lidt presset her. Vi skulle have været til El Nido her til morgen, men færgen er blevet aflyst på grund af stormen. The Hurricane gange 2, fordi der er åbenbart en, der er her nu, og så er der en på vej. Så det kører virkelig godt, og så havde vi lige en chance her. Vi spiste morgenmad, der var det tørvejr, så tænkte vi, nu skynder vi os og spiser, og så smutter vi ud og får ordnet billetterne. Vi havde købt til færgen og få pengene retur, og så bare aflyse hele turen. Der er ikke noget at gøre ved det. Vi kan ikke gøre det. Vi har kun 4 dage i El Nido, så hvis det bliver udskudt 2 dage, så tager det over for at tage hjem igen. Det er fuldstændig spild af krudt. Så for at minimere udgiften og hotellet, det kommer til at koste mig 1.000, fordi jeg kan ikke få refunderet pengene for hotellet. Så ja, det er tab, der er indimellem, og det må man lære at leve med. Men billetterne, dem kan vi få refunderet for færgen. Så det var meningen, at vi ville gå ned og gøre det, men lige som vi sad og skulle til at have tøjet på og ud af døren, ja, så skete det her selvfølgelig, som ikke burde ske. Og så I skal prøve at kigge nedad her.
hvad der lige er sket dernede. Det er sgu vand. Der er en hel flod dernede. Det er det rene oversvømmelse. Og nu kommer der en motorcykel derovre. Nu ser man han kan godt komme ned derovre. Det er altid noget. Men hvor vi går ud på hotellet herhenne, der er en flod. Det er dejligt, ikke? Fantastisk. Så man kan måske bedre se det hernede. Imellem her. Der er bare vand og atter vand. Så det var meningen, vi skulle ned og hente de penge for færgebilletterne, og så skulle vi proviantere på grund af den her storm. Så vi havde mad og drikke og whatever de næste par dage, hvis vi bliver lukket fuldstændig inde. Hvad jeg desværre tror, vi kommer til at skulle være indenfor. Så vi er nok nødt til på et tidspunkt komme ned igennem den der flod der, og så hen og få handlet lidt ind. Der er heldigvis stadig steder, hvor vi kan handle ind, så det er okay. Så, men sådan er det lige nu. Det var bare lige en lille update af de der fantastiske, elendige opdateringer. Sorry guys. Men spændende er det. Det vil jeg sige til jer. Kæft, hvor er det spændende at tage på ferie. Chup.
flaske, klar til eventyr. Mod solrige øer, hvor kærligheden styrer. Danpils verden, et kærlighedsband. På Filippinerne finder de sammen hånd i hånd. Solens varme kysser deres ud så blidt. Møder, smiler sjæle, der deler fredens lidt. Tiden står stille, når to hjerter mødes her. Respekt og kærlighed vokser dag for dag mere nær. De danser i sandet til rytmer og havesang. En rejse i kærlighed, som var hele livet lang. I verden er Danpil, hvor hjerter altid slår fri. Sammen i glæde, sammen i harmoni. Ito ma'am, okay dyan. Ito na bayaran. Opo. Bali, pupunta sana kami hindi doon, tapos kukunin na naman yung ticket. Yun yung binili sa amin. Ja, men så sidder vi her nede i butikken og venter på at få vores penge tilbage fra færgebilletten, som vi ellers skulle have været med, som blev aflyst til El Nido. Så ja, det er 10.150 filippinerpenge. Så det er jo også en slags penge. Ja, vi mister jo så cirka det samme beløb for værelset, vi har lejet i El Nido, men det er bare ærgerligt. Sådan er det. Men pengene tilbage her, det får vi. Så det er godt. Så tabet er ikke så stort, som det kunne have været. Så skal vi bare lige ud og handle bagefter, og så bare hjem igen, og så nyde det indendørs, hvis man kan det. Tjup.
something to carry in? Yeah, do it. It's only this one? Yeah. So we have to take. Ready? Which one do you want? This one. This one? Yeah. Oh, okay. This one. Yes. Do you want some? Sweet? Do you want some? Okay. I think we need more. I think we need one more. Yeah. Do you need something cooler or something like that? This one? Yeah. Oh. Or something? You want cooler? Yeah, it's okay. Go where? Is it a big one? I can't find the big hit. This one. Will you take this big one? And this one too. Okay. What is? Want this? Just take my phone.
If you love Mr. Danville's song, that he's still going strong. If you believe in his mission, it will be your decision to subscribe. Love is good, love and bad. Love will last to his death. Memories will be there to the end if you join his channel again and again. If you love Mr. Danville's song, then he's still going strong. If you believe in his mission, it will be your decision to subscribe. Love is good,